Hej, mit navn er Brian, og jeg er kæmpe fan af After, og jeg tænker, at jeg vil give et lille resume af alle After-filmene, inden I skal til at se After Everything. Så er der selvfølgelig med, at vi i den første After-film ser Tessa starter på college, og hun møder Harden. Tessa falder for Harden, og finder ud af, at hele deres forhold er baseret på et vedmål, og de slår op. I After Reality får Tessa en praktikplads hos Vange Publishing, hvor fucking Trevor også arbejder. Det sker altså det, at de tager til en nytårsfest, og de bliver mega meget uvenner. Tessa finder ud af, at hun ikke stoler på Harden. Harden undskylder en besked, som gør, at Tessa hun kører galt, og han får skyldfølelse og flygter til London. Derefter så kommer han tilbage, og så møder din hjemløse mand, som tilfældigvis er Tessas far. I After Reality flytter Tessa til Seattle, og Harden føler sig en lille bitte smule overset, og deres forhold bliver endnu en gang udfordret. Harden finder sig derefter Tessas dagbog, og beslutter sig for at tage til Seattle for ligesom at fikse deres forhold engang. Derefter skal Hardens mor giftes, de tager til London og finder ud af, at Hardens far ikke er den rigtige far, at han har en helt anden far end den, der egentlig er. Efter hvad han bestemt ud med, at Harden selvfølgelig er en smule sur over det, der skete med hans far, derfor vælger han at sætte ind til et hus. Derfor vælger han i stedet for at drikke, være sammen med Tessa, fordi Tessas far er lige død af en overdosis. Tessa beslutter sig for, at hun gerne vil have afstand fra alt det her og siger, at Harden han skal smutte sin vej. Derfor efter så genforenes de. Tessa finder ud af det her med den her bog her og bliver rigtig sur. Hvad der så sker, det kommer hun til at finde ud af, når du ser After Everything i biografen den 14. september.